etablerede stjerner som blandt andet Foydo 7 og Blødegær og flere andre fine heste. Så Get a Wish, den gik super på Forus, og Derby-vinderen er altså klar til også at erobre de andre lande, vi har omkring os med stærke præstationer. Nu kører vi dagens 7. løb ved 4-finalen. Deltagerne er på plads. Der er cirka 50 meter til start. Galop fra start for nummer 2, Goldie Spring. Starten er gået til løbet. Galop for 2, Goldie Spring. Flere andre ude med galop i en rodet start fik vi her på dagens 7. løb. Også ude i banen 6, Goldlight Shadow i galop. Det er midt i banen 4, Heart of Magic, der har teten. 4 Heart of Magic under pres af 5. Her Comes the Sun i første sving. Galopperer nummer 5 med Her Comes the Sun. På anden plads således med nummer 10, Geoholms Minde, den lokale hest, der kom godt igennem fra anden række. På tredje plads derefter har vi nummer 7, Great Gardenia. Sidenhen har vi Kai Jensen godt igennem med 9, Grace Trøjborg. Nummer 11, Juan, ligger i anden spor og kommer fremad der. De første 500 meter afvikler Heart of Magic. Det er sket efter 17,4. Udvendigt kommer den nu fremad nummer 7, Great Gardenia med Anders F. Jensen frem til Anders Pedersen, der fører løbet. Med nummer 4, Heart of Magic udvendigt nummer 7, Great Gardenia i V4-finalen, sidder inde bag ved nummer 10, Geoholms Minde. Anden udvendigt til nummer 11, Juan, derefter i inderbanen 9, Grace Trøjborg. Så følger nummer 8, Hercules Act bag ved den. Nummer 1, Go Go Gucci i inderbanen følger længere nede i feltet. Også nummer 3, Double Dream. Så galopperer Her Comes the Sun også i næste sving. Bagude er også nummer 6, Goldlight Shadow væk. Vi er på vej op mod de første 1000 efter en 17 åbning. Er tempoet fortsat okay. Første 1000 således efter 18,4. Nede af bagerste langside i føring har vi nummer 4, Heart of Magic, udvendigt nummer 7, Great Gardenia. Bagved der ligger nummer 11, Juan, udvendigt på i inderbanen siddende 10, Geoholms Minde. Sidenhen ligger René Kjær med nummer 8, Hercules Act i ryggen på Juan. På vej ind i sidste sving med 500 meter til mål. Fortsat nummer 4, Aalborg hesten Heart of Magic i føring. Bagfra ligger de anden til angreb også nummer 1, Go Go Gucci sidst i feltet udvendigt. Men det er rundt sidste sving nummer 4, Heart of Magic udvendigt nummer 7, Great Gardenia, der nu går helt op. Nummer 11, Juan, ligger an til angreb bag ved den Hercules Act, og nu kommer de i sporene. Ind på lige bane 4, Heart of Magic i føring. Udvendigt nummer 7, Great Gardenia. Så angriber nummer 11, Juan, længere ude. Hercules Act. Heart of Magic prøver at forsvare sig indvendigt. Juan kommer vældig godt midt i banen og er gået forbi nu. Nummer 11, Juan, indvendigt Great Gardenia. Men i dag er det tid for Juan. Den vinder løbet. Gør det foran nummer 7, Great Gardenia. Derefter nummer 10, Geoholms Minde. Og så var der kamp mellem 8 og 4. De sidste 500 meter blev afviklet efter 16,8. Først på målstregen nummer 11, Juan i dag. Der var kæmpe jubelscener her på den lukkede tribune, da Bjørn Jørgensen han gelejtede nummer 11, Juan, ind over målstregen for første gang i karrieren som vinder. Dermed kunne den kvittere for det fine løb, den fik i anden spor i ryg. Angreb ud af sidste sving. Koblede greb på den i døden siddende 7, Great Gardenia, der gik i superløb for Anders F. Jensen. Og tredje plads til en rygkørt 10, Geoholms Minde, der kom til på de sidste meter og tog en atroværdig tredjeplads.